Velkommen indenfor her i Unibet TV-studiet. Vi skal have trukket lod til Unibet Medialigaen, en lille bettingliga for sådan en række fremtrædende mediefolk og også et par spileksperter. Og de to her er med mig her i studiet, Mikkel Bischoff og Per Marksen er faktisk også med. Men nu skal vi se, hvem der skal møde hinanden i de forskellige indledende puljer. Og det gør vi ganske simpelt. Jeg har de 16 deltagende navne her i nogle fine kinderæg-bokse. Fine skal det være. Per trækker først de fire navne til gruppe A, så trækker Mikkel de fire navne til gruppe B, så tager du gruppe C og Mikkel igen gruppe D, og så får vi venner møder hinanden i den her liga, som skal køre her hen over foråret. Så lad os bare komme i gang. Per, værsgo, hvis du trækker det første navn, så må vi se, hvem der er det første navn her i gruppe A. Må det så være, man føler sig nærmest som sådan en FIFA official, når man står her og får lov at række op. Det er Anders Kamper fra Sjællandske Medier, som er med i gruppe A. Og det er gruppespil med ude- og hjemmekampe. Og så går man videre i knockout-kampe og slutter af med Champions League-finalen. Anders Kamper, han skal møde Søren Michael Hansen fra Politiken. Sportsredaktør. Ved nummer tre. Er tredje navn her i gruppen. Det er en af favoritterne, Jakob Hansen fra Tipsbladet, til daglig jo spilekspert blandt andet også herinde og kommer med mange gode. Så det er en hård pulje, må vi se, Mikkel, om du sådan undgår Jakob Hansen. Sidste navn, der skal vi en tur til Aalborg. Det er Claus Jensen fra Nordjyske. Og det med altså gruppe A i Unibet Medialigaen består af Anders Kamper fra Sjællandske Medier, Søren Michael Hansen fra Politikken, Jakob Hansen fra Tipsbladet og Claus Jensen fra Nordjyske. Så skal vi trukke lod til gruppe B, Mikkel, du får lov at vælge. Og vi har ikke varmet boldene eller frosset dem. Jeg tror, det er mig, den her, ikke? Gjort noget som helst. Vi er så... Jesper Simo fra Kanal 8-9, kommentator. Det er første navn i gruppe B. Det bliver sjovt, hvis du trækker dig selv nu. Her har vi det andet navn. Min gamle kollega Zach Egholm fra TV2. Det vil jeg gerne i den pulje her. Og endnu en af mine tidligere kolleger, nu for DR, Tine Müller, faktisk turneringens eneste kvindelige islet, er kommet i den gruppe. Det er en ren tv-pulje. Det er en rigtig tv-pulje. Mangler vi jo bare sekseren. Ja. Og det bliver ikke en helt ren tv-pulje, fordi det bliver Berlingske spændende. Min Munk Lund, sportsredaktøren, som kommer med som fjerde i den gruppe, og dermed altså gruppe B, består af Jesper Simo fra Kanal 8, Kanal 9, Zach Egholm fra TV2, Tine Müller fra DR, og så Benjamin Munk Lund fra Berlingske. Vi skal have fundet deltagerne i gruppe C, og vi mangler jo jer begge to. I går gemmer jeg lidt. Så lad os prøve at se her. Første navn i gruppe C. Jan Skovby fra Aarhus Stiftstidende. Og det er, hvad vi skal sige til Jan, man kan ikke spille på AGF hver eneste gang, men nogle gange må man godt spille på dem. Og det, Jan skal op imod en af de andre store favoritter, nemlig BT's Steffen Dam. Spændende. Og så har vi her tredje deltager i gruppe C. Det var dig selv, Per. Per Marksen, Unibets pressechef. En tung gruppe. Ja. Steffen Dam, det bliver nok hård kost. Og det sidste navn i gruppe C, det er nu Ekstrabladet Michael Qureshi, som skal med her. Så altså gruppe C består af Jan Skovby, Aarhus Stiftstidende, Steffen Dam, BT, Per Marksen fra Unibet og så Michael Qureshi fra Ekstrabladet. Og hvis vi ikke har snydt, så ved jeg i hvert fald, at du skal trække dig selv lige om lidt, Mikkel. Lad os prøve at se her. Og for god ordens skyld, gruppe D med Andreas Kravl fra DR. Og så har vi sådan det eneste hold, der sådan er med, teamspileksperten.com, som... Det må være en af favoritterne, ikke? Det må være en af favoritterne, ja. til den samlede sejr. Og så Fyns Stiftstidendes Leif Rasmussen er tredje mand. Hvad står der på den sidste så? Det er utroligt. Og så skulle det meget gerne være Mikkel Bischoff, der står her på sidste sæde, og
Heldigvis, der er ikke snydt, det er Mikkel. Så lad os lige løbe gruppe D igennem, altså Andreas Kravl fra DR, teamspileksperten.com, Leif Rasmussen fra Fyns Stiftstidende, og så altså Mikkel Bischoff fra Sexer. Dynamitpuljen. Dynamitpuljen. Således er grupperne altså til Unibets Medialiga, og det kan man selvfølgelig med blandt andet inde på teamspileksperten og Tysbladet, og vi vil også prøve at følge lidt op her i studiet, især når vi kommer lidt længere frem i turneringen. Bare sige held og lykke til jer to og til alle 16 deltagere i Unibet Medialigaen.